Vi er her med specialegruppen, der er vi taget til Finnmark i Nordnorge for at kigge lidt på nordisk håndværk, design, kultur, historie og dannelse. Og lige om lidt, der skal vi til en by, der ligger 2 timer herfra, der hedder Kautokeino, som er den samiske by heroppe. Jeg tænker, at dannelse og håndværk kan hænge sammen på flere måder. For mig at se, så dannelse, det er en måde at få udvidet sin horisont på. Og det kan man selvfølgelig gøre ved at lave håndværk, og på den måde blive klogere på sig selv. Men jeg tænker, at det vi gør i dag, det er jo også, at nu tager vi ud og se på det samiske museum. Nu er vi kommet til De må da gjøre hele processen her da, altså helt fra å tilberede skinnene til å ja, snitte opp og syde sammen og alt. Mm. Og tanken er vel egentlig sånn at man må burde lære det grunnleggende, tradisjonelle for å kunne videreutvikle det. Sånn at man kan stå for det, at man kan si at det er fortsatt et samisk produkt. At man utvikler det på de grundlagene, som man har inden for traditionelt dutje. Mm. Og lærerne, hvad er de? Altså, har de nogen specielle uddanning, eller er de ligesom bare? Ja, vi har en, som er professor i dutje. Hun blev professor i vår. Vi er kommet ned i et rum, hvor de laver dutje, og dutje er samisk håndværk. Så nu har vi lige listet os hen til vævene og ser, hvad de er ved at væve. Det er veldig spændende. Nu ved vi jo noget om, hvad de laver, fordi vi selv har gjort det. De skal til at bumme den, rulle den op på. Åbenbart nogle specielle samiske farver, jeg ved ikke. Det er hele den her filosofien bak, som er liksom... Ja, og mennesker har ikke liksom plads ind i naturen. Mennesker liksom... Man skal værne naturen, sådan som den... Ja, så reflekterer vi den her mundtlige tradition. Vi har... I samisk sammenhæng har man aldrig haft en tradition for at skrive noget ting, for at dokumentere det. Altså, der tænker jeg langt tilbage. I Finland laver om på det traditionelle håndværk for at tækkes turister. Hvor her så bliver man uddannet i håndværket, det grundlæggende, og så kan man begynde at nytænke det. Fordi så har man måske respekten for håndværket og kulturen. Ja, nu på vej ned i elevatoren efter en rundvisning, der selv var 2. Nej, nu skal vi høre. Ostas gære de. Første plads. Vi har netop afsluttet et besøg på det samiske universitet. Det har virkelig været en oplevelse. Hjemmefra har vi været med at få fat i dem og få en aftale i stand. Men så er det bare så fint, at så kommer man her, og så fik vi lige headhunted en informationsmedarbejder til at give os timer på at vise os rundt og fortælle, det har været rigtig fint, og så løb vi helt tilfældigt ind i nogle lærere, som eller nogle undervisere på læreruddannelsen herinde, og også på, hvad var det nu, ren linjen, og forskellige lærere, fik en rigtig god snak med dem om hvordan man bevarer kultur, og hvordan det er en del af ens identitet. Som er ikke et museum, men som er en samler, som både har samlet og videreudtænkt samisk kunst. Og nu skal vi se, hvad de har brug for. Vi er på vej hjem fra vores tur til Kautokeino og se, om vi kan finde noget samisk
håndværk, og det lykkedes vældig, men vi er altså lige lidt brugt det nu, og nu er vi så i gang med at se fjeldstue. Came to somebody whom I wouldn't mind to put the kettle on. Still, I don't know what I can say to you from. I don't